Partners er et spil for fire personer, hvor I to og to skal samarbejde om at få alle jeres brikker i mål før det andet hold. Lad os se, hvordan man spiller Partners. I æsken finder du en spilleplade, 16 spillebrikker i fire forskellige farver og en bunke kort. Læg spillepladen midt på bordet. Stil de matchende brikker op i cirklerne i hvert hjørne, som hvis du skulle spille Ludo. Bland kortene og del fire kort ud til hver spiller, som I skal tage op på hånden. Resten af kortene lægges i en bunke ved siden af spillepladen. I vælger nu, hvem der er på hold sammen. Rød er sammen med grøn, og blå er sammen med gul. Nu er I klar til at spille. I Partners gælder det om at få ikke bare alle sine egne, men også alle sine partners brikker ind på de fire målcirkler i den rigtige farve for at vinde. Spillet forløber over en række runder, hvor spillerne på tur spiller kort, som gør, at de kan rykke brikkerne fra startpositionen ud på banen og derefter rundt på pladen, til de kommer i mål i de matchende målcirkler. En runde indledes af en fase med kortudveksling, hvor spillerne vælger et af kortene fra deres hånd, som de vil bytte med deres partner. Kortene skal byttes på samme tid med bagsiden op, så kun partnerne kan se kortene. Herefter fortsætter runden med, at spilleren til venstre for kortgiveren spiller et kort ved at lægge det ind på midten af spillepladen. Spilleren udfører handlingen på kortet, og turen går videre i urets retning til den næste spiller. Kort med hjerter betyder, at du må flytte din brik ud fra startfeltet. Kort med tal betyder, at du må flytte din brik det antal felter frem, som talt angiver. Nogle kort giver dig mulighed for at vælge mellem to handlinger. Dette kort kan bruges som et hjerte eller til at rykke en brik 8 felter frem. Dette kort kan bruges som et hjerte eller til at rykke en brik 13 felter frem. Dette kort kan bruges til at rykke 1 eller 14 felter frem. Kort med minus betyder, at du skal flytte din brik 4 felter tilbage på spillepladen. Kort med 7x1 betyder, at du må flytte en eller flere brikker 7 felter i alt. Du må altså for eksempel flytte en brik 3 felter og en anden brik 4 felter frem med dette kort. Kort med byttebrikker betyder, at du må bytte placeringen af 2 brikker. Dog ikke brikker i mål eller brikker på fredede felter. Men du må gerne flytte på modstanderens brikker. Et fredet felt er et felt, hvor der står 2 eller flere brikker i samme farve. Det er ikke muligt for andre brikker at rykke forbi et fredet felt, og hvis du rykker din brik til et fredet felt, slår du dig selv hjem. Flytter du din brik hen på et felt med en af brikkerne fra modstanderens hold, slår du den hjem. En brik er i mål, når den står på den inderst mulige målcirkel i sin farve. Når du rykker i mål, skal du ramme det præcise antal felter. Spiller du et kort med for mange felter, skal du rykke de overskydende felter tilbage og ind på spillepladen igen. Hvis spillerne på deres tur ikke kan bruge nogen af deres kort, skal de lægge alle deres kort ned foran sig og melde sig ud af runden. Runden fortsætter indtil alle spillere enten har spillet alle deres kort eller lagt dem ned foran sig. Kortuddeleren deler kort ud 3 gange, før alle kortene blandes, og rollen som kortblander skifter i urets retning. Når du har fået dine egne brikker i mål, må du hjælpe din partner med at komme i mål. Det hold, der først får alle brikker i mål, har vundet spillet. God fornøjelse med at spille Partners.